Ciao. Velkommen tilbage til vores lille, stille hjørne af historien. I aften tager vi på en lille rejse, ikke til det London du kender, med det skarpe lys og ikoniske monumenter, men til en version af byen fra for rigtig længe siden. Mange mennesker forestiller sig middelalderen som et stort eventyr fyldt med riddere og slotte. Men virkeligheden i hverdagslivet var, ja, noget helt andet. Den mørke hemmelighed bag middelalderens Londons gader handler ikke om drager eller magi. Det er noget langt mere virkeligt, noget der ville have sat dig på prøve fra det øjeblik, du ankom. Så sæt dig godt til rette. Dæmp lyset, træk tæppet op, og lad os rejse tilbage i tiden sammen. Og hvis du kan lide disse stille rejser, hjælper et lille like eller en rolig tilmelding vores kanal med at vokse. Nu luk øjnene og lad os begynde. Forestil dig, at du åbner øjnene, ikke i din behagelige seng, men et helt andet sted. Det første du bemærker, er ikke det du ser, men det du mærker i luften. Det er en tung og tæt lugt, brænderøg, fugtig jord, uvaskede kroppe og noget syrligt, som gammelt affald. Den klæber sig til dit tøj, til din hud, til alting. Du er i middelalderens London. Lydene af en lav summen, den fjerne klirren fra en vogn, en hane der galer, mumlen af stemmer gennem en tynd trævæg. Luften er kølig og fugtig mod din hud. Du ligger på noget ro, ujævnt. Det er en halmmadras, og du kan mærke hver eneste bule og hvert eneste strå gennem det grove stof. Det her er ikke en historietime. Det her er din nye virkelighed. Og den mest chokerende detalje: du indser, at du ikke er alene i den seng. Du er vågnet. Tillykke. Lad os tale om, hvor du lige er vågnet. Dit hjem er en lille træbygning, klemt inde mellem naboerne. På afstand ser den idyllisk ud, med sine mørke bjælker og hvide pus. Men tæt på ser du sprækkerne i træet. Når det regner, og i London regner det ofte, lægger taget. Små dråber falder ned på gulvet, på sengen, på dig. Der er selvfølgelig ingen centralvarme. Den eneste varme kommer fra et ildsted midt i rummet, en åben ild. Røgen burde slippe ud gennem et hul i taget, men det meste bliver inde, for dine øjne til at løbe i vand og din hals til at brænde. Du deler dette lille rum med hele din familie. Der er ingen private værelser. Ingen personlig plads. Hver hoste, hver suk, hver snøften er en offentlig begivenhed. Om natten ser du små øjne glimte i de mørke hjørner. Rotter og insekter er dine konstante bofæller. De er lige så meget en del af huset som træet og mudderet. Og det her er kun dit hjem. Herfra bliver det værre. Du har overlevet natten. Nu er det tid til at gøre dig klar til dagen. Du stiger ned fra den ujævne halmmadras. Ryggen gør ondt. Gulvet er stampet jord, koldt og hårdt. Du leder efter et badeværelse, men der er ikke noget. Din morgenrutine er enkel, fordi mulighederne er få. Måske har du en skål vand, hentet fra brønden eller floden dagen før. Du bruger den til at skylle dit ansigt og dine hænder. Der findes ikke sæbe, som du kender det, kun en grov klud. Og tandhygiejne. Måske tykker du på en lille gren for at rense tænderne, eller du skyller bare munden med vand. Tanken om at børste tænder 2 gange om dagen med minttandpasta er helt utænkelig. Renlighed er en luksus, som kun få har råd til. Du tager det samme tøj på som i går og dagen før. Det er lavet af grov uld, og det bliver aldrig helt rent, aldrig helt tørt. Det bærer lugten af røg, sved og selve byen. Og det her er kun morgenrutinen. Herfra bliver det værre. Nu hvor du er klædt på, er det tid til at gå ud. Du skubber den tunge trætter op, og byen rammer dig på én gang. Gaderne er smalle, mere som gyder. De er ikke brolagte. De er en blanding af mudder, dyre ekskrementer og alt det, folk har kastet ud af vinduerne. Du må se nøje efter, hvor du sætter fødderne, for ikke at træde i noget ulækkert. Indholdet af natpotterne fra aftenen før bliver simpelthen kastet ud på gaden. Der er ingen fortov. Du deler vejen med grise, høns, hunde og heste, som bidrager endnu mere til kaoset. Luften, som allerede var dårlig indenfor, er endnu værre herude. Det er et sandt angreb på sanserne. Du prøver at trække vejret gennem munden, men smagen er næsten værre end lugten. Folk råber, sælgere skriger deres varer,
Vogne knirker og ryster over det ujævne underlag. Det er en konstant, overvældende larm. Det her er ikke en livlig og spændende by. Det er en kaotisk, beskidt forhindringsbane. Og det her er kun din gade. Herfra bliver det værre. Du har krydset gaden. Godt klaret. Lad os nu tænke på mad. Du begynder at føle sult. Der er hverken køleskab eller et spisekammer fyldt med snacks. Du spiser det, der findes i dag. For de fleste betyder det brød. Men det er ikke det bløde, luftige brød, du er vant til. Det er et tungt og kompakt brød, lavet af groft mel, nogle gange blandet med malede ærter. Eller endda savsmuld for at få det til at række længere. Det bliver bagt i en fælles ovn, og duften af nybagt brød er en af de få behagelige ting i luften. Måske spiser du det med et stykke ost eller noget tørt kød, hvis du er heldig. Og at drikke? Du kunne tro, at vand er svaret, men du tager fejl. Vandet fra Themsen eller de offentlige brønde er forurenet af hele byens affald. At drikke vand er en enorm risiko. Derfor drikker alle øl eller ale, selv børn. Det er en svag, alkoholet øl, men fermenteringsprocessen dræber farlige bakterier. Det er sikrere end vand. Så din morgenmad består af hårdt brød og svag øl. Det er det. Ingen variation, ingen frisk frugt fra et andet kontinent. Du spiser det, du kan, for at overleve. Og det er kun morgenmaden. Herfra bliver det værre. Du har spist. Du har overlevet morgenen. Og nu? For de fleste betyder dagen arbejde. Arbejdet er hårdt, fysisk, fra solopgang til solnedgang. Der findes ingen kontorjobs, ingen weekender, ingen betalte ferier. Hvis du er håndværker, kan du være smed, garver eller væver, der arbejder i et lille, mørkt værksted. Luften er fuld af røg eller støv. Arbejdet er monotont og slider kroppen nederst. Hvis du er daglejer, bærer du måske tunge læs ved havnen eller arbejder på en ny bygning. Hver dag er en kamp mod udmattelse. Der findes ingen sikkerhedsregler. Skader er almindelige, og et brækket ben kan betyde, at du ikke længere kan arbejde og derfor ikke længere kan spise. Der findes intet socialt sikkerhedsnet. Din overlevelse afhænger udelukkende af din evne til at arbejde dag efter dag, indtil kroppen giver op. Den gennemsnitlige levealder er omkring 35 år. Du planlægger ikke pension, du håber bare at komme igennem den næste vinter. Denne ubønhørlige cyklus af hårdt arbejde og ren overlevelse er virkeligheden for langt de fleste mennesker. Og det er bare en almindelig arbejdsdag. Herfra bliver det værre. Du har tilbragt en dag i middelalderens London. Solen går ned og kaster lange skygger over de mudrede gyder. Dagens larm begynder at forsvinde, erstattet af kirkeklokker, der kalder til aftenbøn. Du er udmattet. Din krop værker efter det tunge arbejde, dit hoved dunker af støj og lugte, og din mave er utilfreds med den grove, fremmede mad. Når mørket falder på, bliver byen et helt andet sted. Der er ingen gadelygter. Mørket er totalt, og med det kommer nye farer. Gaderne er ikke sikre om natten. Tyve og røvere gemmer sig i skyggerne. Den eneste lys kommer fra månen eller en flimrende fakkel båret af en, der enten er modig eller dum nok til at være ude. Du trækker dig tilbage til dit lille, overfyldte hus. Du samler dig omkring ilden for lidt varme, før den dør ud. Du lægger dig på den ro halmmadras ved siden af din familie og lytter til byens lyde, der langsomt falder til ro. Du lukker øjnene, men søvnen kommer ikke let. Du tænker på dit moderne liv. Du tænker på et varmt bad, en blød seng, ren vand og den enkle, dybe luksus af stilhed og privatliv. Her, i fortiden, er det en sejr bare at overleve. Hver dag du vågner, er et lille mirakel. Lad nu fortidens lyde forsvinde. Lad din sengs komfort omslutte dig. Du er tryg, du er varm, og du kan hvile. I middelalderens London arbejdede børn i farlige erhverv, kvinder levede uden juridiske rettigheder, og livet ved hoffet var en strålende, men nådesløs slagmark. I aften tager vi en kort rejse tilbage i tiden, til et sted langt mindre glamourøst end i filmene. Mange forestiller sig riddere og slotte, men de glemmer mudderet, lugtene og det totale fravær af alt det, du finder behageligt. Og her når vi det punkt,
hvor vi begynder at kigge bag kulisserne. Dette er ikke en historie om riddere, men om mennesker, der kæmper for at overleve. Børn arbejder i farlige erhverv, kvinder lever uden rettigheder. Under paladsets pragt ligger en arena af uophørlig kamp. Hvis du vil fortsætte med at opdage disse sandheder, vil en abonnent være en stor støtte for os. Med et like på videoen og en tilmelding til kanalen, kan vi fortsætte denne mørke, men dybt menneskelige rejse gennem historien sammen. Nu slap af. Dæmp lyset, find din yndlingsstilling og tøm sindet. I aften fortsætter vi vores lille rejse i tiden. Ikke til postkortenes og paladsernes London, men til et andet London. Mørkere, mere beskidt og langt mere overraskende. Mange forestiller sig middelalderen som et stort eventyr med riddere og slotte. Virkeligheden var langt mindre glamourøs. Den mørke hemmelighed bag middelalderens Londons gader handler ikke om drager eller magi. Det er noget langt mere chokerende, hvor utroligt svært det var at overleve bare en dag. Så lad kroppen slappe af. Lad åndedrættet blive langsommere. Du behøver ikke koncentrere dig. Bare lyt til min stemme. Og hvis du kan lide denne lille rejse, vil et stille like og en rolig tilmelding være vidunderligt. Nu luk øjnene. Lad os begynde. Forestil dig, at du ikke ligger i din behagelige seng. Du er et andet sted. Et sted anderledes. Det første du bemærker, er ikke det du ser, men det du lugter. En overvældende bølge af dufte, ingen af dem behagelige. Det er lugten af fugtig jord, uvaskede kroppe, røg fra 1000 bål og noget andet. Noget råddent, som affald, der har ligget i ugevis. Du åbner øjnene, men det er stadig mørkt. Ikke det blide mørke fra dit moderne soveværelse, men en dyb, blæksår mørke. Luften er kold og fugtig og klæber sig til huden. Du ligger på noget ujævnt og ru. Det er en halmmadras, og du kan høre den rasle under dig. Du er i middelalderens London omkring år 1300. Og din dag er kun lige begyndt. Dit komfortable, forudsigelige moderne liv er væk. Dette er din virkelighed nu. Du er vågnet i fortiden. Tillykke. Nu kommer den første udfordring, at komme ud af sengen. Dit hjem er et lille bindingsværksrum, delt med hele din familie. Taget over dig har synlige sprikker, og du mærker et koldt træk. Når det regner, drypper det direkte ned på gulvet. Du er ikke alene på halmmadrassen. Små ting kryber hen over din hud. Lopper og lus er en normal del af livet her. Alle har dem. Der findes intet privatliv, ingen personlig sfære. I sover tæt sammen med andre for at holde varmen, og din ånde kondenserer i den kolde luft. Konceptet om en morgenrutine, som du kender det, eksisterer ikke. Der er intet forfriskende bad. Der er ingen tandbørste med frisk tandpasta. Din personlige hygiejne består af en lille træskål med en smule koldt vand, hvis du er heldig. Du gnider måske dine tænder med en grov klud og lidt sød eller salt. Dit hår er sandsynligvis pjusket og fedtet. Sæbe er en sjælden luksus. Ideen om at være ren, virkelig ren, er en fantasi. Du gør bare, hvad du kan, for ikke at føle dig fuldstændig frastødende. Og det er bare det normale liv. Herfra bliver det værre. Du har overlevet morgenritualet. Tillykke. Nu kommer den sværeste del, at navigere i gaderne. Du træder ud af dit krampagtige hus, og angrebet på dine sanser intensiveres. Den smalle gade, måske 3 meter bred, er ikke brolagt. Det er en flod af mudder, dyregødning og husholdningsaffald. Folk smider alt ud fra vinduerne. Madrester, beskidt vand, selv indholdet af deres natpotter. Du skal vogte hver skridt for at undgå at synke ned i noget modbydeligt. Bygningerne skyder ud over gaden, hvilket får det til at føles som en mørk tunnel. Disse overhængende øverste etager, kaldet jetties, blokerer for næsten alt sollys. Du ser op og ser måske din nabo tømme en spand lige over dig. Almindelig høflighed er at råbe gardylot, før man gør det, men det er ikke alle, der tager sig af det. Luften er tyk af røg fra madlavningsbål og værksteder. Dine lunger, der er vant til renere luft, brænder ved hvert åndedrag. Luftkvaliteten her, især om vinteren,
er snesevis af gange værre, end hvad moderne videnskab anser for sikkert. Og det er bare det normale liv. Herfra bliver det værre. Du er nået til hovedgaden uden at falde. Tillykke. Nu kommer udfordringen med at komme rundt i byen. Der er ingen biler, ingen busser, ingen metro. Hvis du vil et sted hen, går du. Og du er ikke alene. Gaderne er fyldt med mennesker. En konstant menneskemængde skubber og maser. Købmænd, der råber deres varer op. Tiggere, der beder om en mønt. Børn, der løber under fødderne på folk. Londons befolkning er på omkring 80.000 mennesker, alle mast sammen på 1 kvadratmile. Det er larmende. Utroligt larmende. Den konstante lyd er en blanding af menneskelige råb, smedenes hammeren, buldren fra vognshjul af træ og kirkeklokkernes endeløse kimen. Et dagtidsmarked kan være lige så larmende som moderne bytrafik, 70 eller 80 decibel af konstant kaos. Hvis du har lidt penge, rider du måske på en hest. Men det bringer sine egne problemer. Vejene er lumske, og risikoen for at blive angrebet af banditter uden for bymurene er meget reel. Du kan tage en båd på Themsen, som er byens hovedvej. Men floden er også byens hovedkloak. Lugten er kvalmende, og vandet er en grumset brun suppe af snavs. Der er ingen flugt fra folkemængden, støjen eller lugten. Og det er bare det normale liv. Herfra bliver det værre. Du har overlevet gadens kaos. Tillykke. Nu er det tid til at tænke på mad. Du er sulten. Din krop fortæller dig, at den har brug for energi. Men der er ingen supermarkeder, ingen køleskabe, ingen færdigpakkede måltider. At få fat i mad er en daglig kamp. Det meste af det, du vil spise i dag og hver dag, er brød. Korn udgør omkring 80% af din kost. Du går til bageren, lokket af duften af bagt brød, en af de få behagelige aromaer i byen. Men selv dette kan være risikabelt. Bager blev ofte anklaget for at snyde ved at blande melet med billigere ting som kridt eller savsmuld for at tjene flere penge. Det brød, du køber for en kvart penny, er måske ikke så sundt, som det ser ud til. Og vand? Du er tørstig. Men du ved, at du ikke kan drikke fra floden eller den lokale brønd. Vandet er forurenet. Det bærer på sygdomme, der kan gøre dig meget syg eller endda slå dig ihjel. Så hvad drikker du? Mest øl. Eller rettere sagt, small ale. Det er en svag øl med lav alkoholprocent, som folk i alle aldre, inklusive børn, drikker i løbet af dagen. Gæringsprocessen dræber de fleste af de farlige bakterier i vandet, hvilket gør det sikrere at drikke end selve vandet. De daglige væskeindtag er mest dette vandige, svage øl. Og det er bare det normale liv. Herfra bliver det værre. Du har dit tvivlsomme brød og dit svage øl. Tillykke. Nu til resten af måltidet. Du drømmer om en saftig steak, men kød er en luksus. En ufaglært arbejder tjener måske 1 eller 2 pennies for en hel dags hårdt arbejde. En lille kylling koster måske en penny, halvdelen af din dagløn. Så kød er en sjælden delikatesse. De fleste af dine måltider er en simpel pottet. En tyk stuvning af korn og de grøntsager, der er i sæson, som simrer i det uendelige over bålet. Det er smagløst, ensformigt, og den ernæringsmæssige variation er dårlig. Vitaminmangel er almindeligt. Madlavning er en udfordring. Alt foregår over åben ild i dit lille, røgfyldte hus. Det er en konstant brandfare. At konservere mad er endnu sværere. Uden køleskab er du afhængig af saltning, rygning eller tørring for at gemme mad til vinteren. Men fordærv er en konstant trussel. Risikoen for madforgiftning er noget, du lever med hver dag. Om vinteren, når frisk mad er en mangelvare, er truslen om sult meget reel. Du spiser, hvad du kan, når du kan, og håber på, at det ikke gør dig syg. Og det er bare det normale liv. Herfra bliver det værre. Du har spist dit simple måltid. Tillykke. Nu skal vi tale om dit helbred. Før eller siden bliver du syg. Eller du kommer til skade. Hvad sker der så? Der er ingen skadestue, ingen læger, som vi forstår dem i dag. Medicinsk viden er baseret på antikke teorier om kroppens 4 væsker, humørø. Hvis du har feber, vil lægen sandsynligvis sige,
at du har for mange varme- og tørvæsker. Løsningen? Overladning. De vil skære i dig og tømme noget blod for at genoprette balancen i væskerne. Det virker ikke. Faktisk gør det ofte tingene værre. Der findes urtemedicin, og nogle kan give en smule lindring, men mange kurer er direkte skadelige. Du kan få elixirer, der indeholder kviksølv eller bly. Hvis du har tandpine, vil barberkirurgen flå tanden ud med en skræmmende metaltang uden bedøvelse. Den gennemsnitlige levealder er omkring 35 år. Og det er, hvis du overlever barndommen. Næsten halvdelen af alle børn når aldrig deres 10-års fødselsdag. Sygdom er en konstant frygt. Effektiv hjælp er næsten umulig at finde. Og det er bare det normale liv. Herfra bliver det værre. Du har undgået lægen for nu. Tillykke. Men der er en større og mere skræmmende trussel i horisonten. Sygdom rammer ikke kun én person, den rammer alle. Epidemier fejer gennem den overfyldte, beskidte by med skræmmende hastighed. Du har hørt hvisken om en forfærdelig sygdom, en stor pestilens, der spreder sig over Europa. Snart vil den nå London. Vi kalder den sorte død. Forestil dig frygten. Folk begynder at udvikle voldsom feber, smertefulde hævelser under armene og i lysken, og så dør de ofte i løbet af få dage. Ingen ved, hvad der forårsager det. Ingen ved, hvordan man stopper det. Byen bliver et sted af rædsel. Vogne ruller gennem gaderne med folk, der råber, kom ud med jeres døde. Det anslås, at på blot 2 år, fra 1348 til 1350, vil pesten dræbe næsten halvdelen af Londons befolkning. 40.000 mennesker. Dine venner, dine naboer, din familie. Dine chancer for at overleve er små. Alt, du kan gøre, er at bede og håbe på, at den ikke finder dig. Og det er bare det normale liv. Herfra bliver det værre. På en eller anden måde har du overlevet pesten. Tillykke. Du er en af de få heldige. Men livet er stadig fuldt af fare. Lad os tale om kriminalitet. Med så meget fattigdom og desperation er kriminalitet overalt. Mordraten i det middelalderlige London anslås til at være 20-40 gange højere end i det moderne London. At blive røvet i en mørk gyde er en meget reel mulighed. Der er ingen rigtig politistyrke at ringe til. Retfærdigheden er ofte hurtig og brutal. Hvis du bliver fanget i at stjæle, kan straffen være at få din hånd hugget af. For mere alvorlige forbrydelser er straffene offentlige rædselsscenarier. Du kan blive hængt eller være udsat for en lang, smertefuld henrettelse foran en jublende folkemængde. Der findes intet koncept om rehabilitering. Lovens formål er ikke at forbedre dig, men at straffe dig og gøre dig til et eksempel. Du lever under en konstant, lavmælt frygt, velvidende af et forkert skridt, eller blot at være det forkerte sted på det forkerte tidspunkt og kan føre til en meget smertefuld afslutning. Og det er bare det normale liv. Herfra bliver det værre. Du prøver at holde dig ude af problemer og leve dit liv. Tillykke. Men dit liv er ikke helt dit eget. Samfundet er en stiv pyramide. Hvor du bliver født, er der, hvor du vil dø. Hvis du er født som bonde, vil du dø som bonde. Ideen om social mobilitet, at arbejde sig op ad den sociale stige, er næsten uhørt. Dit tøj, din mad, selv den måde, du har lov til at tale på, er dikteret af din sociale klasse. Hvis du er kvinde, er din verden endnu mere begrænset. Juridisk set betragtes du som din fars ejendom og derefter din mands. Du kan ikke eje ejendom på egen hånd. Dit arbejde, lige så hårdt som en mands, indbringer dig kun en tredjedel eller halvdelen af hans løn. Din rolle er at blive gift, få børn, hvoraf mange ikke vil overleve, og styre husholdningen. Der er en følelse af tilhørsforhold i denne stive struktur, en klarhed i din rolle. Men der er ingen frihed. Din vej er lagt i det øjeblik, du bliver født. Og det er bare det normale liv. Det bliver aldrig bedre. Og så ender dagen. Solen går ned, og et dybt mørke falder endnu en gang over byen. Der er ingen gadelygter. Det eneste lys kommer fra nogle få flakkende stearinlys eller gløden fra arnen. Dagens støj forsvinder, men den erstattes ikke af stilhed. Den erstattes af nattens lyde, hunde, der gør, et sygt barn, der græder,
Nattægtens fjerne råb. Du kravler tilbage på din loppebefængte halmmadras. Du trækker et groft uldtæppe op, mens kulden synger ind i dine knogler. Du har overlevet. Du har overlevet snavset, sulten, støjen, den konstante trussel om sygdom og vold. Du har klaret dig gennem endnu en dag i det middelalderlige London. Og i morgen vil du vågne og gøre det hele igen. Tænk på dette, mens du ligger i din bløde, rene seng. Tænk på det solide tag over dit hoved, det rene vand, der kommer fra din hane, lyset, der tændes med en kontakt. Tænk på maden i dit køleskab, medicinen i dit skab, den simple sikkerhed i din stille gade. Disse ting, vi tager for givet, ville have virket som umulig magi for en person fra den tid. Luksus ud over en middelalderlig konges vildeste drømme. Du kan give slip på den verden nu. Din rejse er slut. Du er tilbage i din egen tid, i din sikre, behagelige seng. Mærk pudens blødhed, tæppernes varme. Sæt pris på stilheden, freden, den ubesværede komfort i dit moderne liv. Der er intet tilbage at gøre nu. Intet at bekymre sig om. Slap af og lad søvnen finde dig. Tak fordi du lyttede. Sov godt.